Det er en meget ung mand, der kører den traktor der og sprøjter med Roundup. Han ved ikke, at hans kommende børn kan blive født med deformiteter. Ip Bor Pedersen, han advarer mod Roundup med glyfosat, fordi det skaber deformiteter hos dyr og mennesker. Så jeg opfordrer alle til at gå ud til deres landmand og bede om at gå over til økologisk landbrug. Ha' en fucking fed søndag!